Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Der er statsbesøget i Kina ved at være forbi. Det sluttede med et pressemøde her på toppen af Peninsula Hotel på 14. etage med udsigt ud over hele den meget smukke Shanghai. Hør her, hvad regentparret fortalte, glade og veloplagte på pressemødet. For prinsgemalen og mig har det været nogle meget spændende dage her i Kina. Nu er besøget næsten til ende, og vi er her i Shanghai og kan se tilbage på 4 spændende dage. Vi er overalt blevet utrolig venligt og imødekommende modtaget. Vi har haft lejlighed til at hilse både på præsidenten og mange af de andre ledende personer i det kinesiske samfund. Og de har alle taget imod os på en meget venlig og åben måde. Og det er også mit indtryk, at det ikke kun er fordi Danmark er H.C. Andersens land, fordi H.C. Andersen jo virkelig betyder noget i Kina, men også fordi Danmark er i dag har noget, som kineserne er interesseret i, noget at byde på. Både det, vi kan lave, og måden, vi gør det på, og måden, vi går til det på. Jeg vil også sige det samme, som dronningen har sagt, med en lille plus i det er, at jeg har haft en chance til at besøge Kina flere gange siden sidste gang, vi var sammen. Det vil sige, jeg har godt været her. Jeg har været her cirka 12-13 gange siden 79. Og derfor har jeg været i stand til at se den udvikling, kolossal udvikling, det har været. Kina betragter os mere og mere alvorligt med årene. Vi har været meget glade for at have lejlighed til at gense den forbudte by, og for også at besøge den administratorens have i Suzhou. Og jeg fik desuden lejlighed til at se minkgravene, men jeg ville selvfølgelig vældig gerne have set meget mere. Deres kongelige højhed, jeg vil gerne spørge dem, hvad havde de glædet dem allermest til at vise deres kone nu, hvor de har mulighed for at vise Kina frem for hende? Og det er ikke så meget at vise de nye ting, det er mere for at, når man er høflig med sin kone, det er for at vise de sted, hvor vi har været sammen før. Deres majestæt og deres kongelige højhed er blevet overordentligt godt modtaget herude, så er Kina jo et land, der ofte bliver beskyldt for at krænke menneskerettighederne. Har du gjort nogle tanker om det undervejs? Man kan altid tænke over det, men lige præcis det punkt på programmet har jeg altid syntes skulle overlades til politikerne. Den forandring, man ser i Shanghai i forhold til for 35 år? Jeg må sige, at Shanghai har jo forandret sig kolossalt meget. Vi boede på denne side af floden af gode grunde, for det var det eneste sted, der var noget. Og så ud over den anden flodbred, som var helt flad, og der er stadigvæk til en dels og rismarker. Det har rørt mig kolossalt meget, at man har været så opmærksomhed på Sindbergs indsats dengang i 37-38. Men det er rørende at tænke på, at folk stadigvæk husker hans indsats, og der var en ung dansker, som var i stand til virkelig at gøre noget for en masse mennesker under en ganske skrækkelig massakre. Til gengæld kendte jeg godt til massakren. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.